det er så sjovt, hva'? Jeg håber, du skvatter. Jeg håber, du skvatter. Hej, hej. Støt roden, vi ikke give ros. Ja, de er meget søde. Så skal du også støtte mig. Sig mig af med alle de her roser, så kan jeg få lov til at gå. Jeg håber jeg da. Det er det, de siger. Dam, prøv lige at flytte din buket. Jeg må også gerne købe 2, hvis du har en nummer. Nej, jeg må desværre ikke sætte jer alle sammen på en gang. For det er så godt at få hurtigt. Tak for det. Du skal også lige have et kys, Dam. Og et kys. Kunne du tænke? Nej, hun vil kun have en rus. Tak for det. Ja.